jeg kunne rigtig godt tænke mig at fortælle en lille bitte smule om fiskekort og hvad man egentlig skal have styr på, inden man tager ud og fisker i Skjern Å. Man skal selvfølgelig have det statslige fisketegn, som gælder til hele Danmark, og det skal man også have, når man fisker i åen. Derudover så skal du have et fiskekort til den lokale forening, som har det stræk ned på det vand. Udover det, så skal du faktisk have et tredje fiskekort oveni. Det er et laksekontingent. Det koster 100 kroner, og det gælder for en hel sæson. Det vil sige, at du køber til en sæson, f.eks. 2014 eller 2015. Laksekontingentet, det er faktisk oprettet, fordi at man gerne vil beskytte laksen og gerne vil have flere penge ind i systemet, så man kan blive ved med at have et bæredygtigt fiskeri herude i Skjern Å. Så det er faktisk derfor, den er til. Når du fisker i Skjern Å, er der nogle regler, du er nødt til at have styr på, inden du begynder at fiske. Den første ting, det er modhageløs kroge. Og det er simpelthen for at skåne laksen. Du kan enten købe dem modhageløse, eller du kan købe dem med modhage, og så klemme dem ind. Det er også helt fint. Det er simpelthen for at skåne laksen, hvis kvoten den er opfisket, og den skal sættes ud igen. Har du lyst til at fiske med orm, så skal du bruge cirkelkroge. Og grunden til det er faktisk også at beskytte laksen. Den kommer til at sidde langt ud i mundvigen, og på den måde er det nemmere at genudsætte. Andre kroge, de vil nogle gange sætte sig længere ned i svældet, og så vil laksen dø af det. Så det hele handler faktisk om at beskytte laksen på bedste vis, hvis man har lyst til at genudsætte den igen. Så har vi også en regel, at man kun må tage én laks per sæson i Skjern Å. Og det er selvfølgelig i mente, fordi der er også en kvote. Og kvoten den bliver sat hvert år ud fra beregninger om, hvor mange laks der går op i systemet. Her skal man selvfølgelig også være opmærksom på, om kvoten den er opfisket. For der findes to forskellige kvoter. Både en under 75 cm og en over 75 cm. Så man skal gå ind på hjemmesiden for at tjekke, om den er opfisket, eller om du stadig gerne må tage en laks med hjem. Skulle du være så heldig at fange laks, så er du faktisk også forpligtet til, at du skal indrapportere den. Og det skal du gøre inde på en hjemmeside, der hedder skjernåsam.dk. Der er en guide inde til, hvor du kan smide op, hvor du har fanget den, hvor stor den er, og eventuelt lægge et billede op, så du kan vise det til familien derhjemme. Det er også meget vigtigt. Har du lyst til at se nogle helt konkrete pladser på, hvor du skal tage hen og fiske, om det er Skjern Å Dagens Lystfiskerforening eller Borridsforeningens fiskevand, så klik dig ind på lystfiskerguiden.dk under rubrikken Skjern Å. Så finder du de bedste pladser. Og nu skal vi ud og fiske.